Det, der i bund og grund adskiller mennesket fra dyrene, er menneskets mangfoldighed. Mennesket har i modsætning til dyrene muligheden for selv at vælge sit adfærdsmønster, og det er dermed muligt for det enkelte menneske at skabe sig en selvstændig identitet. For dyr er adfærdsmønstret derimod fastlagt allerede fra fødslen, og det enkelte dyr har derfor ikke de store muligheder for at skille sig ud i forhold til dets artsfæller. En frø er nu engang en frø, og det eneste, den kan gøre for at virke lidt anderledes end de andre frøer, er at være overdrevet frøagtig. Altså, den kan ligesom ikke gøre andet end bare at frørere den helt vildt, altså. Prøv at høre en gang.